Hej folkens, jeg er pissetræt. Jeg kører ud på en vej lige nu, det er derfor jeg kører musik i baggrunden. Og jeg har tænkt mig at lave Ask Me, som I nok også godt kan se i linket, eller hvad fanden det nu hedder. Det er min Ask, det her er min Ask Me episode 1. Jeg har allerede høvetræt, ja. Så jeg har en gæst med i den her Ask Me video, hvor han stiller mig spørgsmål, og jeg svarer. Vi kan lige få et lille blik på, hvordan det ser ud. I kan ikke lige hurtigt få et lille... Jo, det kan I faktisk godt. 2 sekunder. Nu. Det er mig. Eller lige lukke øjnene. Jeg ved ikke om du kan se lyset nu, kan du? Det kan jeg godt, men jeg er lidt Okay, det var mig. Han laver YOLO Peace. Og så slår vi lige den her bilsag her igen. Så er jeg tilbage, og han vil stille nogle spørgsmål. Og jeg vil lytte til dem. Det sejeste, jeg nogensinde har lavet, det er at brække en arm på en cykel. Hvad er det sejeste, nogensinde har prøvet LaLandia? Det er nok rutsjebanen, der kører ud til udenfor og kører ind igen. Ja, jeg tror, det er den. Ja, okay, videre. Næste spørgsmål. Hvad kan godt lide med at lave min fritid? Hvis jeg måtte, så kunne jeg godt lide at spille, men det må jeg ikke. Så jeg kan godt lide at være hjemme hos min farmor. Hvilken YouTube jeg kan lide? Robin Samse og Sam Gladiator og Tortoise. I kan alle sammen finde dem på YouTube. Jeg giver linken ned i kommentarfeltet. Næste spørgsmål. Hallo, Mikkel. Næste spørgsmål. Jeg ved ikke, om han er. Han er en stor YouTuber, og jeg bliver videoer, men jeg giver dig spørgsmål. Nå. Jeg gætter på, at han er Mikkel, og han er dansker. Det er forkert. Han hedder Otto i virkeligheden. Jeg gætter på, at han hedder Otto og er dansker. Kæft, det er noget navn. Og 2 er et næsehorn. Nej. Næste spørgsmål. Jeg har rent faktisk ikke flere til dig. Okay, men jeg har ikke flere spørgsmål. Hvad med dig, taxichauffør? Seriøst? Hvad med mange kærester jeg har haft? Hvor mange skoler jeg gået på? Ja, nu kan du give mig spørgsmål. Nej, det er mig, der sidder foran kameraet. Så giver jeg mig selv et spørgsmål. Nej, det gør så ikke, fordi jeg har et papir i min taske, hvor der står alle de spørgsmål på, som jeg skal bruge. Nej, faktisk. Men jeg tager det lige op. Jeg har rent faktisk 2. Og lige vent lidt. Nu åbner jeg lige min taske. Nu har jeg lukket min taske. Okay. 2 sekunder. Svar lige hurtigt. Jeg slutter det, eller stille 2 andre spørgsmål op, som jeg ikke selv laver, som folk kan lave til mig. Hej igen.
Undskyld, jeg lige sad og klippet her. Det var bare lige på grund af, at jeg skulle... jeg bare lige lukket bag, men nu har jeg fundet en måde, hvor jeg kan se mit hoved på. Okay, ret. Første spørgsmål er... hvor mange kærester har du haft i dit liv? Det ved jeg ikke. Jeg vil nok sige, der omkring 36. Det er jo jeg kan jo. Nej, 37. Det er jo Det er det sgu da ikke. Jeg er en scorer. Jeg scorer piger, når jeg vil. Så snart jeg siger, skal vi have kærester? Ja! Det er bare galt. Piger er galninge. Det er typiske piger. Næste spørgsmål. Ja, nej, vi vender lige tilbage til spørgsmål. Mik her, han tror ikke på, at jeg har haft 36, men det ved jeg jo godt, nej, 37, men det ved jeg jo godt, jeg har haft, ikke? Ja. Jeg fik jo en hel del, jeg gik i børnehave, og så har jeg haft 3 kærester. Ude på en skole, som jeg går ude på lige nu, hvor man faktisk ikke må være kærester. Ja, det er lidt syre. Jeg har haft 3 kærester, og ude på den skole, som jeg går på nu, må jeg ikke være kærester. Se, regler er til for at blive brudt. Ikke også? Jo, min taxichauffør nikker. Ikke op, Mik? Og han siger ja. Det er nemlig også ja. Videre til næste spørgsmål. Hvor mange skoler har du gået på? 5. Ja, jeg har gået på 5. Jeg har gået på første skole, gik på det, der hedder Hartskole. Så kom jeg ud på Rådhusskolen. Så kom jeg ind på Gavsens skole. Og så kom jeg ud på en eller anden mølleskole i Vejle. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Ved du, hvad den hedder? En eller anden, der hedder Mølleskole eller sådan noget. Ude i Vejle, og så er jeg kommet ud på Rådhusskolen igen. Så 5 skoler. Videre til næste spørgsmål. Så er jeg tilbage. Jeg har lige fået sat glitch, så man kan se mit pæne ansigt. Og ja, jeg sidder faktisk og kigger ind i lygten. Det er regnbuer. Jeg går bare sådan her, så. Jeg vil gerne have, at du slukker den også. Men du kan jo godt se den her. Nej, det er bare irriterende, når du blænder ind i øjnene på mig også. Næste spørgsmål. Hvad vil du snakke færdig? Du får lov bagefter det her spørgsmål, Mik. Næste spørgsmål var, at... Mik, jeg har ikke noget spørgsmål. Hvad har du sagt? Det kan du godt lide. Så magisk med Nikolaj Kielstrup, den er god. Og det er solen går ned også. Tilbage Nikolaj Kielstrup beskriver også noget i kommentaren. Næste spørgsmål, Mik. Hvad for en lastbil kan du lide? Hvilken i? 2 sekunder. Sådan der. Hvilken slags lastbil jeg godt kan lide? Scania. Hvad? Du har allerede vundet. Vundet hvad? Det gør være lidt til at vunde efter. Okay. Du mener, jeg kan beholde det, og så er jeg også bruge det. Okay. Men det er sådan, Med hostesprøjte. bøj. Ja,
Jeg vil gerne have en rosebolse. Nu får jeg en rosebolse. Det var godt, for jeg hoster det meget. Ja. Dejlig lys, jeg kigger. Det er de der halls nogen. Ja. Jeg kan godt lide hall. Det er de røde. Nej, de blå. Jeg har nogle snotbolcher. Ja. Snot. Nej. Men ja. Det var alt for nu, og ja, så vil jeg egentlig bare sige tak fordi I har set med, Jeg folkens. vil lige få et mål først. Hvor mange vi skal op på? Jeg vil sige 100. Først omgang. 100 likes. Ja. Slap af, jeg har 3 subscribers. Vi siger 10 likes i første omgang, så kommer der en ny en. Jeg tror, at min subscriber til 2, jeg kender. Likes. Så kommer der en ny video. Er I med på den? Okay, godt. Jeg optager også Minecraft, eller det kommer jeg i hvert fald til. Og der bruger jeg desværre Bandicam. Og mig, jeg kommer op til at gøre det. Jeg kommer op til at optage lidt. Ja. Men noget fremtiden er ikke så god for starten. Men der sender jeg selve filmen til Mathias. Så han kan lægge den ind for mig. Men jeg er ikke selv YouTube-ejer. Det skulle også så blive med. Men jeg er også ved at få taget mig sammen, ligesom når jeg har fået min egen computer. Ja. Men det var for nu. Og ja, bye bye. Vi ses. Bye bye.